Hej, hej. mit navn er Brian. Du er landet på den danske i min kanal. Velkommen til. Jeg sidder lige pt. og at redigere noget, som hedder Stjerneskud over på kanalen Galaxy, som er en kanal jeg er en del af, som jeg er en del af, fordi jeg har meldt mig ind og er medlem af denne gruppe. Det er en forening, og det er Galaxy. Derfor har du også set de her sære fraklips fra mig af. Og det her skulle formentlig gerne være den sidste udgave. Nej, ikke den her, men den næste igen. Der kommer en mere. Og så skulle der gerne være en anden i der tager over. Så har jeg prøvet for en periode. Og jeg synes, det har været mega hyggeligt, og jeg synes, det har været mega skægt at se de her fraklips og sådan noget der. Og så her den anden dag, der sad jeg og for sjov skyld og nærste, og jeg har med noget farve i forhold til at se, om jeg kunne tweet det en lille smule. For jeg har valgt at optage uden flad profil, men med en af, øh, af kamerarets standard profiler inden for farve. Så har jeg jo så valgt at så sige, jeg prøver lige at se, hvor, trak, hvor langt jeg kan trække den og sådan noget der, og om jeg overhovedet kan få mere ud af den. Og det synes jeg faktisk, det lykkes mig. Og der har jeg et en en, thumb, en thumbnail, eller en tommelfingers billede, eller hvad man nu kalder det, som jeg lavede over til det her Galaxy stjerneskud. Og det tænker jeg lige, at jeg viser jer lige, her et eller andet sted. Sådan der. Så. Der kan I godt se, at, at farverne er væsentligt mere kraftige, end, hvad det, som I har siddet og kigget på nu. Og så har jeg tænkt til mig selv, jeg synes, det var fedt, Altså, det var, det var en fed tweaking, der var, det var fed øh, farvepåvirkelse, det var fed øh, alt muligt med øh, på Føj for Men jeg har valgt at så sige, at det klip, som er fra klip, vælger jeg at køre i den farve, fordi jeg synes, det er det, det er lidt fed øh, kul... Øh, det er en lidt fed kulør på den video. Eller, det er ikke den video, fordi den kørte jeg også i flad, men, men, men tweaked bare thumbnailen til at være enormt power, power, kraftfuld. Powerful. Powerful. Kraftfuld. Og derfor så havde jeg tænkt mig, at jeg vil køre hele min fra -klip, som du skal til at se nu her, fra i fredags udgave af stjerneskud i den samme kulør, fordi jeg synes, den er lidt fed, og jeg vil gerne lov at gemme den. Og jeg har tit tendens til, når jeg sidder og leger med de her farver her, har jeg svært ved at finde den samme form for farveprofil, eller den samme form for, for indstillinger, og de samme form for, for, for øh, justeringer, og, og, og hvad, hedder det, hvad hedder det egentlig? Det hedder vel øh, kulør påvirkelse af det billede, af det ønskede givet jeg, jeg, ved det faktisk ikke, hvad det hedder. Men du sidder og på nogle knapper for at ramme en ønsket kulør. Og den ønskede kulør, den rammer jeg sjældent igen. Så derfor så tænker jeg, så tager jeg også lige den her, og så, giver lige den. Og den, jeg, yes. jeg synes, den er fed. Jeg synes, det er rigtig fed farve. Påførsel, påvirkning, den er fået her. Så I får lov til at se mine fra fraklips, nu hvor jeg sidder og snakker så meget. Jeg sad, jeg sad, bare, som sagt, og, og kiggede lidt og, og lave det, og det var bare fedt. Så vær sådan artig fra Clips. Sæt Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske kanal, der hedder Galaxy. Galaxy er en forening, hvor vi har nogle medlemmer. De medlemmer, de lægger noget op månedligt, og det er faktisk det, vi har planer om at kigge ind i, hvad der lige er blevet lagt op i den her måned, vi lige er gået igennem. Det var en forfærdelig kludret måde at sige det på, så det lader jeg bare helt ved med. Hej hej, mit navn er Brian. Jeg er den øh, der af der, der skal introducere dig for denne måneds Galaxy Stjerneskud Stj Stj Supernova. jee yeah! Og alt det der. Det er bare fedt. Så, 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 så er vi ligesom startet godt ud. Mega, mega stop lige der. Booyah! Så vi tager den bare igen. Hej. Velkommen til denne måneds stjerneskud. Mit navn er Brian, og denne her måned er øh, så... Nej. Hej, hej. Mit navn er Brian. Det er denne måneds stjerneskud. Nej. Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på Galaxy. Og det, du kigger på lige nu, det er stjerneskud. Uh, yeah. Nej, okay. Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på Galaxy. Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske kanal Galaxy. Galaxy er en kanal over på YouTube, og det er bare fejl. Godt. Så det er det nok nummer. Se bare. Ho, oh, oh, oh. Jeg vil lægge dig ind til Julmand. Ja, det tror nok. Okay, gå nu. What the What the What the f***? What the Hej, hej. Mit navn er Brian. Du er på den danske kanal, der hedder Galaxy. Galaxy har noget, vi kalder stjerneskud. Stjerneskud, det er faktisk det, du sidder og kigger på lige nu. Og stjerneskud er der, hvor vi tager og kigger på måneden, der lige er gået. Og kigger på, hvad vores... Hvad fanden er det der? på Galaxies, på vores, på Galaxies medlemmer. Så tager vi en kigger tilbage på, hvad Galaxies medlemmer har lagt op. Og det her, det er november. Er det ikke det? Nej, slutter september. Så du har mulighed nok lige for at komme ind og stemme. Det er jeg helt sikker på. Så tager lige tiden til det, og så lige få det gjort. Godt. Så vil jeg så sige, rulle introen. Eller skal vi lige have fat i, hvad du kan se den her måned? Nej, det gider jeg ikke. Ja. Godt. Vi starter ud med. Vi starter ud med no guns. Vi starter ud med Niels Bakke, Vi starter ud med en vlog. Vi starter ud med FredX. Fredx. Jeg beklager meget, hvis jeg ikke siger hans, siger hans navn korrekt. Bare rolig, der er link i beskrivelsen. Han forsøger at sætte et nyt og spændende præg over på sin kanal, hvor han forsøger at, og og det er bare spændende. Han har købt sig en mikrofon, han forsøger at lægge noget stemme på, han forsøger at gøre den personlig. Han forsøger at gøre det til et personligt præg, han ligger på sin egen kanal. Jeg synes, det lyder ret spændende. Han forsøger at gøre den personlig. Han snakker lidt om, at han også gerne vil til at måske hjælpe folk videre. Som han siger, musik er et sprog for sig. Og det er ikke alle, der forstår det. Så hvis han kan hjælpe med at oversætte det til normalt sprog, så er det jo bare helt fantastisk. Det, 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 kunne jeg måske godt tænke mig at følge lidt mere med i, fordi jeg går og leger med et program, der hedder Able. Er det ikke Ableton? Jo, Ableton. 10, tror jeg det er. Og så har jeg købt sådan en, en, en pad til nogen. Det er ikke meget, vi skulle snakke om. <laughs> vi går videre. Så, øh, hvad hedder det? En news, en breaking, news, news, news breaking ting, han har kørende over på sin kanal. Jeg må sige, at PS5 for mit eget vedkommende bliver ikke aktuelt lige forløbig, for jeg har svært nok ved at få sparket i gang i min 4. Ikke fordi den er gået i stykker, men jeg får den bare brugt for lidt i forhold til, hvad, jeg egentlig, ja, hvad den egentlig kostede. Så har vi Svante. Altså har vi Svante øh, øh, Brink. Ja, Svante <laughs> Brink. Han har lavet en vlog, hvor han er ude og kigge på nogle... Nej, nej nu skal jeg lige tænke mig om, hvad der har sket i den her vlog her. Så har vi Svante Brink, det glæder mig meget til at se, hvad det er for noget, og hvad det er, han vil nørde ind i det, fordi der er masser af øh, mystiske udtryk, som jeg ikke har hørt før, side handle. Jeg vil bare kalde det sidehåndtag, men, men igen. Kartoffel, kartoffel. Det er ikke meget sig om. Og jeg glæder mig til at se, hvad Svanden han får gået i dybden med. Så det bliver, det bliver En interesseret, siger sandt, når vi lige har rullet vores reklamer. Reklamer! Det starter jeg bare op med. starter op med reklamen for delen af. Ja. Han altså, når du ser stjerneskud, så lad din ønske strømme ud. Og det der, det er den der, det er den, det er den, det er den vi ikke skal gøre. Så når du ser stjerneskud, så lad dine tanker og ønsker strømme ud. Ja. Yeah fra klips af en eller anden art, og jeg, jeg, det er ikke dem alle sammen, der er lige sjovt, det er jeg godt klar over, men nogle af dem, de hænger lidt sammen, så derfor så bliver nogle af dem lidt længere end, end, end andre, hvor man godt kunne ønske sig bare, at man gik direkte til pointen, og så fik slået det der joke, eller hallo, igennem. Og så var det fedt, og så kunne man sidde og grine lidt af det, og så har det måske også været væsentligt kortere, det er godt klar over. Men jeg har det sådan lidt, nogle ting bygger op til, og det er lidt svært at få en sammenhængende, og hvorfor var det sjovt? Andre gange så sidder jeg og tænker lidt, den der den er sjov i sig selv, Jamen, så får I den en kort udgave, og hvis den er bygget op og nødt til at blive bygget op til punchline, så skal I desværre have det hele med. Og det der, jeg er lidt svært ved at skære ind til benet, og mig og Svende har faktisk snakket om på et tidspunkt, og eventuelt udveksle klip, og så se, hvad det egentlig kunne blive til. Og det tror jeg faktisk, det kunne være lidt sjovt at prøve. For at se, hvor meget vil jeg egentlig skal ind til ben på ham, og hvor meget vil han egentlig fjerne alt det her overflødige snakbrien, han bare tit og ofte sidder og... For han gør lidt det samme som mig. Han japper bare ud af. Og det er ikke alt, der er lige sjovt og, og, og skal være tæske langt. Men det hænder bare med at være sådan en gang imellem. Og så er det sådan, det er. man kan også dislike den inde på facen. Ej, det tror jeg faktisk ikke. Kan man det? Det indfører vi ikke her. Så den, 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 den vi snipper, snipper, og så deleter vi, og så, og så, og, så, og, og det bliver godt. Yeah! Og så liker vi den inde på facen. Sådan der. Tusind tak fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Ja, den holdt den i hvert fald ikke flyvende. Den lavede sig, ni af gjorde den. Så skal vi nok lige tage den om, tror jeg. Oh. Hold den flyvende. Og mit navn, og mit navn, det er Brian. Og hold den flyvende. Og mit navn, det er Brian. Hold den flyvende.